Skal din næste bil være elektrisk, så er der mange gode grunde til at vælge en brugt elbil frem for en ny. En af de største fordele ved at købe en brugt elbil er prisen i forhold til nyprisen. Du får en større rabat på den brugte elbil, og dermed vil din afskrivning over tid være mindre. Desuden er bilen klar til omgående levering, så du slipper for ventetiden. Og du får glæde af de lavere driftomkostninger, da bilen er billigere at køre i og vedligeholde end tilsvarende benzin- og dieselbiler. De økonomiske fordele omfatter også den lavere ejerafgift. Og spørger du mig, er noget af det mest mærkbare den høje kvalitet og den lydløse kørsel. Hos brugtelbil.com mener vi, at det skal være lige så trygt at købe en brugt elbil, som det er at købe en ny bil. For vi ønsker kun det bedste for vores kunder. Derfor håndplukker vi de bedste elbiler på markedet og sørger for, at de gennemgår et grundigt mekanisk tjek på vores værksted. Besøg os på brugtelbil.com eller Odensevej 94 i Svendborg, og lad os hjælpe dig med at finde den perfekte brugte elbil til netop dit behov.